Goddag alle sammen. Jeg vil vise, hvordan man laver en Lego Minecraft græsblok. Man skal bruge de her dele, grunden til, at jeg har lavet dem sådan her, det er fordi, at jeg ikke havde de rigtige dele. Så man skal normalt bruge de almindelige. Og så skal man bruge 2 af dem her. 2x4. Ja, 2x4 fladeplader. Og så skal man så bruge sådan nogle her. Man skal faktisk bruge dem her, men dem havde jeg ikke lige. Så skal man bruge dem her. Man skal normalt også bruge sådan en der. Og sådan en der, men dem havde jeg så ikke. Så jeg brugte dem der. Og så skal man bruge sådan en plade her. Men jeg havde så heller ikke sådan en plade, så jeg har bare brugt dem her. Så vil jeg vise, hvordan man gør. Man tager de her, sætter dem sammen. Så tager man de andre, sætter ovenpå. Og så tager man den her. Sådan. Så er den sådan. Så tager man de her 2. Og sætter den på her. Ovenpå. Sådan. Og så skal man så tage dem her. Sætter dem der. Sætter dem her. Eller den. Sætter dem her. Og ups. Det gør man så ikke. Man gør sådan her. Og sætter den her. Det er næsten et mønster. Ja, det er det faktisk også. Og så har jeg lige lyst til at sætte den der. Sådan. Så skal man så lave sådan en spiral her. Så skal man så tage pladen, skråstreg det jeg nu har her. Oh shit. Okay. Jeg satte den så lige forkert. Det må jeg undskylde. Også fordi jeg har det forkert klods. Okay. Jeg skal lige se. Yes. Sådan. Og så sætter vi simpelthen den der. Og så hvis jeg havde de rigtige klodser, så satte jeg dem sådan. Og så har du så en Lego Minecraft blok. Og det er jo ikke det eneste, sådan set. Der kommer selvfølgelig lidt mere, så vi pauser lige nu. Ja. Okay, klar til det. Vi kommer lige om lidt. Hej. Hej. Så er vi tilbage igen. Ja, nu vil vi vise, hvordan man laver en Lego Minecraft mand. Og så skal man så bruge de her dele. Først så starter vi med hovedet, hvor man så tager denne her og den her. Man kan så tage den her i gul, men det havde jeg så ikke lige. Det er så også den næste klods, jeg ikke havde, som jeg skulle bruge. Så gør man sådan, at de sidder sådan her. Og så tager man denne her. Og så tager man øjnene. Bum. Og så lum. Så er han hår. Det var så hovedet. Og så skal vi så lave benene. Og så skal man så bruge dem her. Dem skal man bruge 3 af. Sådan. Og så skal vi så lave kroppen. Og man så sætter dem på her. Det behøver ikke at være de her farver, men det var hvad jeg kunne komme tættest på. Og så skal vi så have lavet den højre arm. Du kan også bestemme, om den skal være venstre. Det er op til dig. Så sætter man den på. Ja. Det er op til jer. Ja. Jeg tror ikke lige, der er kun én enkelt at se det. Det vil nok være lidt mærkeligt. Hvis der er en, der kun ser. Ja. Hvad fanden? Så laver vi den anden arm. Bum. Møllum. Ja. Hvis det skal, det skal man også. Nu sætter vi på. Her. Møllum. Så har vi så lavet kroppen. Så skal vi tage hovedet, som vi har lavet. Og sætte på her. Nice game. Og så hvis at man har det, så tager man en hakke. Putter i hånden på ham. Stik man en hakke. Det kan du lige forklare, hvorfor der er den der. Ja, grunden til, at jeg har lavet det sådan her, så kan man nemlig tage armen af og sætte den på sådan her. Så ses vi i næste Lego-video, hvor jeg så vil vise monstrene. Det er så Paradit. Vi laver lige sådan en serie. Paradit. Farvel.
Ses.